Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne støvle fra Gabor. Her er vi fat i en rigtig flot støvlet, lavet i den her flotte mørkebrune farve. God detalje med bronzefarvet hælkap her i præget skin. Støvlen her er ret elegant i det, den er lidt slank her i looket, og den er også lidt til den store side, skal man lige være opmærksom på. Hvis vi ser den på siden, har den lige sådan en slis ned her, både på indersiden og på ydersiden. Det vil sige, at den godt kan give sig lidt heroppe. Den strammer ikke sådan ind på samme måde. Der er en lynlås på ydersiden, men der er også en på indersiden, så den er ret nem at træde i. Blødt mikrofiberfor her indvendigt. Sålerne er lavet i gummi, både hælen, men også under forfoden, så den er lækker, blød og fleksibel at have på. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig eller kig forbi.